Grunden til, at vi er ellevilde for at være med i Mød Verden, det er jo præcis også det, at selvom at Chanel-klubben er en lukket enklave, kan vi jo godt kalde det, så vil vi jo gerne ud og møde andre, og vi vil gerne være sociale, og vi vil gerne lære noget mere om verden omkring os, og blive lagt mærke til, ikke også? Formålet med Chanel-klubben er, at kvinderne i opgangsfællesskabet skal lære hinanden at kende på en anden måde, end bare, at det er min nabo, eller det er hende over for nummer 10, eller sådan noget, ikke også? Det er for, at de kan lære hinanden at kende, for at de kan mødes og tænke, det er Lydia nede fra Chanel-klubben, hun er rigtig sød, det er Kirsten fra Chanel-klubben, det er hende, der bor over i nummer whatever. Og hende hilser jeg lige på, når jeg møder hende oppe i Brugsen. Og så kan jeg jo lige spørge, hvornår er et eller andet andet, vi skal have grillfest eller sådan noget ved Chanel. Ja. Og det ved Kirsten sikkert, eller Lydia. Og så kan vi lige aftale, når kommer du? Jamen det gør jeg også, og så går snakken. Så de skal sådan lære hinanden at kende og få gavn og glæde af hinanden i hverdagen. Hils på hinanden, føle sig tryg, hvis de har behov for hjælp en aften. Jeg kan gå hen til Karen for eksempel og banke på, hun har sikkert en pamol, jeg kan låne, eller en kop kaffe, eller en skulder, jeg lige kan græde ved. Ja. Så sådan er det.